Velkommen til Campus Vejle. Jeg hedder Christine, og jeg er studievejleder på vores hold, som vi kalder HF Intro. Tilbuddet består af fag, hvor man både får 10. klasses fag og nogle HF-fag på C-niveau. HF-fagene på C-niveau er dansk og mediefag, som slutter med en eksamen. På AVO, 10. klasses hold, får man engelsk, som slutter på et D-niveau, og matematik, som slutter på et E-niveau. Samtidig får man nogle fagelementer af fag, som gør, at det bliver nemmere, når man kommer videre på HF og klarer fagene. Mit navn er Mark, jeg er 39 år. Jeg har aldrig rigtig fået den uddannelse, jeg drømte om. Så blev jeg introduceret til det her HF introforløb, hvilket jeg er super glad for. Det er et godt sted at blive gjort studieparat til at tage en regulær HF, som er det, jeg skal bruge til at komme videre til den uddannelse, som jeg drømmer om at tage. Jeg hedder Sandra, og jeg er 28, og jeg går på HF Intro. Fordi jeg ikke har været i skolesystemet mange år, og jeg vil derfor gerne ind på multipakken, så jeg senere kan blive specialpædagog. For mere information er I meget velkommen til at kontakte mig.